Hej, Skytte! Så blev det august måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig i den her måned. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Ønsker du at få budskaber kun til dig, så kræver det en privat læsning. Så skal du lige trykke ned i hjørnet på send besked, og så skrive, hvad det er for en læsning, du ønsker, og så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til Skytte, Sol, Måne og Ascendant. Og lad os komme i gang. Det første kort, du har fået, det er syv bager. Og syv bager handler om at have mange muligheder. Der er flere valg at vælge imellem, men tingene ser ikke helt ud, som de udgiver sig for at være. Er du single, så skal du altså være opmærksom på, at den person, som du er kommet i kontakt med, udgiver de sig for at være den, som de er i virkeligheden. Vi har kvinden her med bægeret, og hun står ligesom i et lyshav, og rækker den her, det her bæger ud til den mand, der står her, og han har ligesom fjernet sit slør, eller han har fjernet den her tjørnebusk, fordi han er helt betaget af den her skønhed. Så jeg har virkelig lyst til at sige dig, som er single, eller dig, som dater, vær særlig opmærksom på, hvad det er for nogle mennesker, du logger ind i dit net, fordi der vil altså være nogen, som ikke er sandfærdige. Når det så er sagt, så handler syv bager om, at der er et væld af muligheder, så du skal bare tage en beslutning om bare og vælge den rigtige, det rigtige bager. Men det kan jo også være svært, når markedet er så stort. Hvad hedder det? Det næste kort, du har fået, det er tre mønter, og tre mønter handler om, at du er i gang med et projekt. Enten er du i gang med et projekt, eller går du i gang med dit projekt her i august måned, eller også så skal du have feedback for dit projekt her i august måned. Det korte er det lange er i hvert fald, at der er nogen, der observerer dig, der er nogen, der holder øje med dig. Så måske det handler om en arbejdssituation, men det kan også handle om et byggeprojekt derhjemme. Det kan være, at din bedre halvdel holder øje med, hvordan spenderer du de her penge, som der er til den her carport, der skal bygges. Det korte er det lange er i hvert fald, at der er nogen, der vurderer dig ude fra sidelinjen. Der er nogen, der holder øje med dig, og der er nogen, der giver dig noget feedback. Vær opmærksom på, at det ikke alt sammen vil være konstruktivt. Jeg har lyst til også at sige til dig, ind af det ene øre, ud af det andet. Fordi det er altså ikke alt, du kan bruge til noget konstruktivt. Når det så er sagt, så har du tre svær. Og tre svær i det her tilfælde handler lidt om at være bundet på hænder og fødder. Vi har to svaner, der er bundet til hinanden. Og det er lidt svært at flyve frit, når man har en kæde, der hænger imellem sig. Så måske du prøver at slippe ud af et forhold, men det er svært, og det skaber noget rabalder inde i dig. Det kan være, at du er ved at bryde ud af et venskab, som ikke længere gavner dig, men det tynger dig stadig. Det kan også være, at du har gjort det forbi med et forhold, og du stadigvæk har eftervirkninger af, at det her I havde sammen. Men det korte af det lange, det er, at de tre svære kommer, fordi nu er det på tide, at du skærer rebet over, du skærer kæden over og befrier dig selv, for du trænger til at kunne flyve frit igen. Så spørg dig selv, hvad er det, du føler dig bundet til? Er det en anden partner? Er det et projekt? Det kan også være, det kan være et projekt på arbejdet, som du har,
hvad hedder det, simpelthen går så meget op i, at du tager det med i seng om aftenen, og nu er det altså ved at invadere dit privatliv til din kæreste eller mand eller kone. Der er mange muligheder, men det kommer altså med noget svirrende smerte. Når vi har svær, så handler det også om vores måde at kommunikere på, så vær særlig varsom, hvis det handler om kærlighed, fordi den anden part vil altså have svært ved at tage imod det, som du har at sige. Når det så er sagt, så har du fået 10 mønter, hvis ellers jeg kan få kortet op. 10 mønter. Og 10 mønter handler om, at nu har du knoklet, og du har kæmpet, og du har spruttet med benene, og du har gjort alt, hvad du kunne. Alt i din magt med sved på panden for at komme til der, hvor du står nu. Og nu handler det bare om at hive gevinsten ind. Så måske der er en ekstra bonus på din konto her i august måned. Måske er der en af dine venner, det kan være noget familie, som ønsker, at du skal have det særligt godt i august måned, og derfor får du en lille pose penge til at kunne forsøde tilværelsen med. Men det korte er det lange, så kommer de 10 mønter altså med en økonomisk gevinst til dig. Så tjek lige din bankkonto en ekstra gang. Det kunne være, at chefen har været særlig gavmild. Måske er det den måned, hvor bonusserne for firmaet de falder. Men det korte eller lange, det er, altså der er altså penge på vej til dig. Er det ikke tilfældet, så er det altså også sådan, at når vi har mønter at gøre, mønter kommer altså også med en bedring i helbredet, så har du skrantet lidt, har der været nogle ting med dit helbred, som har været særligt problematisk den seneste tid, så kommer de 10 mønter altså med bedring til dig. Der er positiv energi i det kort, og der er altså fremgang, så det kunne jo ikke være mere lækkert at vide til august måned. Og for at det ikke skal være liv, så slutter du simpelthen af med det praktiske kort, solen. Faktisk ser det næsten ud, når jeg holder kortet op her, at der kommer en hånd ned fra himlen, men det er altså... det er bare en rød skygge, men det ligner altså en hånd, der griber ud og nærmest støtter den her mand i ryggen. Så vid, at solen kommer og varmer dig, og udover at solen varmer din krop og dit sind, så kommer solen altså med glæde, den kommer og løfter dig op. Oven i købet er der en hånd i ryggen, så der er altså nogen, der hjælper dig, der er nogen, der guider dig. Det kan være fra universet, det kan være dine gode venner, det kan være en chef, det kan være en kollega, you name it, men der er altså nogen, der holder hånden over dig, der er nogen, der ønsker, at du skal have det godt, og som er med til at skubbe dig i den rigtige retning, så du kan udvikle dig rent menneskeligt. Det næste kort, du har fået, det er dance, og dance handler om, at du vil have rigtig godt af at komme ud og shake that booty, komme ud og ryste lidt med røven, komme ud og danse, hør noget god musik. Vi har månen i baggrunden, så lyt lidt mere til din intuition. Vær nu ærlig over for dig selv, så hvis du har en dårlig mavefornemmelse omkring en person, omkring et projekt, omkring, jamen, you name it, det er ligegyldigt, men så stol nu på det, altså, fordi din intuition er særlig stærk her i august måned. Ud af dans med dig, du har godt af at bevæge den krop. Det næste kort, du har fået, det er The Light, og The Light handler om at sætte pris på livets små goder. Så hvad er det, at
livet tilbyder dig her i august måned, ud over en ekstra pose penge, og ud over venner, familie, universet, som giver dig et lille løft i den rigtige retning, så er der i hvert fald medvind på vej til dig. Husk at bevare overblikket, husk at fokusere på de positive ting, for der sker så meget lækkert for dig her i august måned. Det næste kort, du har fået, er kommunikation. Det er utroligt vigtigt, at du ligesom får sagt tingene, og selvom de ikke altid er super positive, så er der nogen, der har trådt dig over tæerne. Sig det. Er der nogen, der har såret dine følelser? Er der nogen, der er for spydige, når de kommunikerer med dig? Bliver du... det er rigtig vigtigt, at du får sagt det højt, og får... kommer af med det, du har på dit hjerte. Og nu har jeg primært nævnt de tunge ting, men det er fordi, det er primært af de tunge ting, som du har brug for at slippe løs. Det er dem, du har brug for, fordi det er jo ikke nogen problem at få sagt, når man er glad for noget. Men husk også at kommunikere ud. Husk også at sige, jeg sætter altså pris på dig, eller jeg bliver utrolig glad for, når du siger, eller når du gør, osv. osv. Så ved, at dine kommunikationsevner, din måde at tale på og agere med andre mennesker her i august måned, er virkelig stærk. Og så har du fået rest. Så husk også at få den hvile. Det er jo et kort, der virkelig er gået igen her i august måned for de fleste tegn. Så husk at få noget hvile. Husk at restituere. Pak dit tæppe og tag en tur til stranden og læg og fed den af hele dagen. Det er lige værd til det, og du trænger til det. Det kan i forhold til det her med rest, så kan det altså også være ovenpå alt det her danseri, alt det her glædeshopperi, at der gør, at du har brug for den her hvile. Men vid, at universet holder hånden over dig og hjælper dig i positiv retning. Jeg har selvfølgelig også trukket en krystal til, hvor du kan hente din energi her i august måned, og du har fået en gul jaspris. Kontrolproblemer. Det ligger jo virkelig i den grad til skytten. Brug din gudgivende styrke og kraft i stedet for at frygte, at andre måske prøver at kontrollere dig. Så måske det er dig, der er mistænksom her i forhold til... i forhold til datingverdenen. Det må du spørge dig selv om. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tusind tak, fordi at du følger med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Jeg bliver så glad hver eneste gang. Det betyder så utrolig meget for mig. Smid mig en besked, hvis du ønsker en privat læsning. Jeg har ferie, sommerferie, i uge 33 og 34, så der holder jeg fuldstændig lukket, fordi jeg trænger til at restituere, men derefter er jeg klar igen, så smid mig en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers så ses vi i september måned. Tak fordi du så med. Hej!